kræver kun et enkelt blik at sætte folk i bås. Der er os, og der er dem. Dem med de høje indtægter, og dem uden. Dem vi stoler på, og dem vi går udenom. De nye danskere, og dem der altid har været her. Dem fra landet, og dem der aldrig har set en ko. De religiøse, og de selvbevidste. Der er dem, vi deler noget med. Og så er der dem, vi ikke deler noget med. Velkommen. Jeg kommer til at stille jer nogle spørgsmål i dag. Nogle af dem kan godt være lidt personlige, men jeg håber, I vil svare ærligt på dem. Hvem herinde i rummet var klassens klovn? Hvem er bonusforældre? Så er der pludselig os. Os, der tror på et liv efter døden. Os, der har set en UFO. Og alle os, der elsker at danse. Der er os, der er blevet mobbet. Os, der selv har mobbet. Og så er der os, der er heldige at have fået sex inden for den sidste uge. Os, der har kærestesorger. Os, der har hammer nyforelskede. Os, der føler os ensomme. Os, der er biseksuelle. Og os, der anerkender andres mod. Os, der har fundet mening med livet. Og os, der har reddet et liv. Og så er der alle os, der bare elsker Danmark. Så måske har vi alligevel mere til fælles, end vi går rundt og tror. TV2. Alt det, vi deler.